Nico, i næste uge skal vi på træningslejr i Thailand, og du har jo en tilknytning til Thailand. Bliver det en speciel oplevelse for dig at komme på træningslejr denne? Ja, der er jo... jeg spiller for landslaget der, og kan språket, kjenner språket, så ja, vil dejligt at komme ned dit. Vi snakkede med Gruppe i går, og han glædede sig til at komme afsted til Thailand der. Men han kendte ikke rigtig noget til forholdene dernede. Kan du fortælle lidt mere om, hvordan fodboldforholdene er i Thailand? Altså, det er jo vanvittig varmt da, der nede. Luften der er jo meget fuktig, og det er tungt å puste, og ja, veldig varmt, det er det eneste jeg vil si. Hvordan, altså hvordan i forhold til træning og sådan noget, er det skide varmt, når man skal ud og træne? Og... ja, ja. Jeg husker, når jeg var nede der, det var sådan... da trente vi midt på dagen, og da synes jeg det var helt forfærdeligt. Og du går jo bare ud der, og er der i 10 minutter, så er du helt gjennomsvett. Så. Er det en fordel for OB, at ligesom i forhold til planlægningen, at du ved, hvordan forholdene er dernede? Ja, de har jo spurgt mig lidt om, hvordan det er der og sånt, og hvilken tid, som er bedst at træne og sådan, så jeg prøvede at komme det input, jeg kan komme med. Så. Er det noget med tidligt om morgenen? Ja, hvis vi skal træne om morgenen, så er det bedst at gøre det tidligst muligt. Sådan, ikke sådan rundt 10 eller noget sånt. Og så hvis vi skal træne om aften, så er det bedst om så sent som muligt. Vi skal spille 3 træningskampe, når vi kommer derned. Har du noget kendskab til de hold, vi skal møde derned? Nej, ingen af dem. Hvordan, har du noget, hvordan i forhold til Superligaen, ved du så, hvordan generelt forholdet eller niveauet på thailandsk fodbold er i forhold til Superligaen? Nej, det ved jeg ikke. Jeg har ikke set så mye, men jeg har ikke hørt så veldig mye bra om ligaen. Du har jo, som du selv sagde, spillet et par landskampe for Thailand. Er det så sådan, når du kommer dernede med OB nu her, kan du gå i fred på gaden, eller skal du skrive autografer over det hele? Det er lidt sådan, nogen kender dig igen, andre kender dig ikke igen, så det kan hende, at det sker sådan nogle gange. Der er jo det her, vi skal være noget fodboldskole også. Hvor OB skriver, at de lokale børn dernede kan møde deres idoler. Det må nærmest være dig, der er det jo. Jeg går ikke ud fra, at de kender så mange andre OB-spillere end dig. Det ved jeg ikke. Det er jo... nej, jeg ved ikke. Måske. Nogen som har nogle OB-spillere, som har idoler. Man vet aldrig. Hvis vi lige til sidst her vender din egen situation her. Du sagde ude i slutningen af efteråret med en skade, og det ser ikke ud til, at du sådan er på helt 100% endnu. Hvordan ser det ud med dig? Nej, jeg har været ute en liten stund, og så kommet tilbage nu. Så kanskje gått lidt for tøft ind i det. Og har fået en sådan liten kjenning, men bare sådan... og belastning, så jeg skal bare tage det roligt en uke til, så er jeg på igen. Hvordan ser det ud med i forhold til, når sæsonen starter igen? Ja. Regner du med at være klar der? Ja, det tror jeg. Ja. Jamen, jeg har ikke mere. Tak skal du have. Yes, tak for praten.